Fremtiden for det arabiske forår. Kan demokrati besejre kulturelle forskelle? Der er forskellige meninger om, hvilken rolle demokratiet spiller i historiens udvikling. Er demokrati et menneskeligt behov, og vil hele verden derfor ende i ren demokrati? Eller spiller demokrati egentlig en overfladisk rolle, og er vi mennesker i stedet styret af kulturelle parametre? I forbindelse med det arabiske forår står mange arabiske lande ved en skillevej, der kunne pege i retning mod liberalt demokrati, eller en retning mod styreformer med mere kulturelle værdier. Forskellige historikere er kommet med hver deres bud på historisk udvikling. Vi har taget udgangspunkt i 2 historikere med hver deres syn på udviklingen, og vi vil se på, hvordan deres teorier passer på store historiske begivenheder, for til sidst at se, hvilken teoretisk fremtid de arabiske forårs involverede lande går i møde. Den amerikanske økonom Francis Fukuyama, født 1952, udgav i 1989 en teori om historiens afslutning. Her postulerede han, at historien er en lineært fremskridende proces, som har det liberale demokrati som ideologisk endemål. Karl Marx og Hegel arbejdede også ud fra en forestilling om historiens afslutning og havde derfor også en lineær og retningsbestemt historieopfattelse. Hvad der adskiller dem er deres bud på endemålet. Fukuyama mener, at det liberale demokrati vil sejre, fordi det adskiller sig fra andre samfundstyper ved at være det eneste, der er fri for den uretfærdighed og irrationalitet, som karakteriserer både monarki, fascisme og kommunisme, og som i sidste ende fører til deres sammenbrud. På tværs af landegrænser, kultur og religion har mennesket en indre længsel efter anerkendelse af status og værdighed, og det liberale demokrati giver denne anerkendelse, hvorfor det er den eneste samfundstype, der vil bestå. Fukuyama underbygger yderligere sit historiesyn ved at sammenligne den retningsbestemte historieopfattelse med naturvidenskabens ensrettede udvikling. Han mener, at teknologiens fremskreden vil homogenisere verdensbefolkningen, fordi nationer vil blive tvunget til at følge med teknologien for at kunne konkurrere mod andre nationers militær og økonomi. Begge dele sikres ved, at befolkningen uddannes tilstrækkeligt, og derfor vil man som regering blive tvunget til at implementere ensartede uddannelsessystemer og institutioner, hvilket igen homogeniserer verdensbefolkningen. Denne homogenisering, som man f.eks. har set efter kapitalismens sejr over kommunismen, peger i en retning, at man kan tale om en universal historie. En fælles historie for hele verden, der langsomt men sikkert arbejder sig mod liberalt demokrati, og som vil betyde, at kultur og historiske rødder kommer til at spille en stadig mindre rolle. Med indførelsen af det globale liberale demokrati ophører al væsentlig principiel uenighed, fordi man anerkender andre landes legitime demokratiske maksimer, hvilket betyder, at større konflikter ikke længere vil indtræffe. Således har mennesket overkommet sin grundkonflikt. Dermed ikke sagt, at store begivenheder ikke længere vil forekomme. Historiens afslutning er udelukkende et udtryk for, at ingen videreudvikling af samfundets underliggende principper og institutioner vil ske. Samuel P. Huntington, født 1927, var amerikansk politolog, og han udviklede sin egen teori om civilisationernes sammenstød som modspil til Fukuyamas historieteori. Mens Fukuyama taler om liberalt demokrati som ideologisk endemål, argumenterer Huntington udelukkende mod Fukuyamas postulat om historiens afslutning, i det han påstår, at der også i fremtiden vil opstå omfattende konflikter, der især baseres på kulturelle forskelle. Huntington påstår modsat Fukuyama, at verden kan inddeles i 7 til 8 civilisationer, hvor der i disse civilisationer findes subcivilisationer. Ifølge Huntington er en civilisation den højeste kulturelle gruppering blandt mennesker og det højeste niveau af kulturel identitet. Ingen kultur ønsker at overgive sig til en anden, da dette vil betyde tab af identitet og grundlæggende værdier. I modsætning til Fukuyama mener Huntington, at globalisering ikke vil kompromittere og opløse de kulturelle forskelle og dermed skabe mere enighed, men derimod blot forstærke konflikterne, da de forskellige kulturer bliver mere bevidste om deres egen kulturelle identitet og sætter den i kontrast til andres. Forskelligheder i historie, sprog, kultur, tradition og vigtigst af alt religion vil derfor i den globaliserede verden føre til voldsomme konflikter mellem civilisationer, frem for at globaliseringen og udbredelsen af demokrati vil overkomme konflikterne. Man vil aldrig se det enige homogene verdenssamfund, fordi kultur og oprindelse spiller en så fundamental rolle for mennesket. Både Fukuyama og Huntington bruger historiske begivenheder som belæg for deres teorier, og på trods af deres væsentlige modsætninger, mener de begge, at de selv samme begivenheder kan underbygge deres forklaringer og endda forudsige hver deres udgave af fremtiden. Siden teoriernes udarbejdelse er der dog sket meget. Hvordan taler begivenheder for og imod teorierne, og hvordan kan vi bruge dem til at forstå, hvor den arabiske verden bevæger sig hen? Vi vil nu analysere historieteorierne ud fra skelsættende begivenheder og komme med 2 bud på en fremtid for landene involveret i det arabiske forår. Vi starter vores rejse ved Berlinmurens og jerntæppets fald.
Mr. Gorbachev, tear down this wall. I 1989 faldt Berlinmuren efter 28 år med en opdeling af Tyskland. Det blev symbolet på faldet af Sovjetunionens kontrol med store dele af Europa gennem det 20. århundrede. Berlinmurens fald medførte også faldet af jerntæppet, som grundlæggende delte verden i to. En kommunistisk og en liberal demokratisk del. Samme år som Berlinmurens fald udkom Fukuyamas teori om historiens udvikling og postulatet om dens afslutning. Store dele af Europa var med kommunismens fald begyndt at vende sig mod et liberalt demokratisk styre. Derfor havde Fukuyama gode grunde til at påstå, at denne styreform ville dominere på verdensplan. Som han selv skriver: Her argumenterer jeg for, at der på få år over hele verden er opstået en bemærkelsesværdig konsensus angående det liberale demokratis legitimitet som regeringsform, eftersom det har overvundet rivaliserende ideologier som det aflige monarki, fascismen og på det seneste også kommunismen. Med den vestlige og demokratiske sejr i den kolde krig blev Fukuyamas teori altså understøttet af denne begivenhed. Efter murens fald skete der en dominoeffekt i resten af Europa, hvor flere og flere lande fravalgte et kommunistisk, diktatorisk styre. Siden 1. verdenskrig var Jugoslavien blot en national konstruktion bestående af forskellige etniciteter med forskellige religiøse overbevisning. Landet bestod blandt andet af serbere, albanere og kroatere. Her formåede diktaturet at begrænse etniciteternes indbyrdes stridigheder, men da det autoritære styre faldt sammen med resten af Sovjetunionen, var det ikke længere muligt at holde sammen på den nationale konstruktion, og derfor udbrød der voldsomme konflikter mellem de forskellige folkeslag. Dette understøttede Huntingtons teori. Han påstår, at de kulturelle forskelle er fundamentale, og at de forskellige civilisationer og kulturer derfor konstant stod sammen. Netop dette skete i Jugoslavien. Huntington mener nemlig: Mennesker fra forskellige civilisationer har forskellige syn på forholdet mellem Gud og mennesket, såvel som forskellige arter syn på vigtigheden af rettigheder, ansvar, frihed og autoritet samt lighed og hierarki. Disse forskelle er produktet af århundreders historie. Det forsvinder ikke foreløbigt. Huntington pointerer, at det ikke kan undgås, at civilisationer vil stå sammen. I dette tilfælde lader han til at have ret. Efter den langvarige og blodige krigsførelse samt FN og NATO's involvering afsluttes de interne konflikter i Jugoslavien, og liberale demokratier opstod ud af det tidligere autoritære land. I det konflikten mellem landene endte med fred, og landet rent faktisk bevægede sig mod liberalt demokrati, blev Fukuyamas teori i sidste ende underbygget. Historien udviklede sig måske er der lige nær. Fukuyama afviser ikke fremtidig krigsførelse, men han påstår, at der sker en udvikling mod historiens afslutning, selvom der midlertidigt kan være tilbagegang. En slags 2 skridt frem og 1 tilbage. I betragtning af det moderne naturvidenskabs greb i os, er det svært at tro på, at historien er cyklisk. Det skal ikke betyde, at der ikke forekommer gentagelser af historiens løb, men selvom visse gamle historiske mønstre kommer igen, kan historien godt være retningsspecifik og dialektisk, så længe vi underforstår en hukommelse og en vis bevægelse imellem gentagelserne. Om Balkankrigen er det også vigtigt at pointere, at begivenheden både understøtter Fukuyamas og Huntingtons teorier. Men for Fukuyama handler det om, at der trods et sammenstød sker en demokratisk udvikling. Begivenhedens afslutning var derfor en sejr for det liberale demokrati. For Huntington er det betydeligt, at selve krigen opstod på grund af forskellige civilisationers sammenstød. Det væsentlige for ham er ikke, at krigen havde en afslutning, men at folkeslagene stadig lever på polarisering på grund af deres forskellige kulturer, og derfor ikke grundlæggende kan enes. Den 11. september 2001 indtraf et terrorangreb, som mange så som bekræftelse af Huntingtons profetier. Et tydeligt clash mellem den vestlige og ikke-vestlige verden. Et clash mellem forskellige religioner og kulturer. Selvmordsangrebene blev udført af medlemmer af terrororganisationen Al-Qaida, som foretog kabringer af 4 amerikanske rutefly. De støttede 2 af dem ind i New Yorks Twin Towers, et ramte Pentagon-bygningen, og det sidste, der skulle have ramt den amerikanske kongres, støttede ned i et øde område nær Pennsylvania efter modstand fra flyets passagerer.
Angrebene forårsagede enorm ødelæggelse og kostede næsten 3.000 mennesker livet. Begivenheden satte for alvor Huntingtons historieforståelse og teori i rampelyset, og hans forståelse for konflikten mellem islam og vesten synes daværende bekræftet. Man kunne endda hævde, at Huntington forudsagde, at en konflikt mellem vesten og islam var imminent. Konflikten var blot endnu et sammenstød i en århundrede-lang stridighed. Den begyndte med middelalderens korstog, og som er videreudviklet over imperialismen i regionen, de senere års etablering af amerikanske militærbaser og stadig mere massiv påvirkning af vestlig kultur. Huntington skrev som en del af sin historieteori i 1993. Det er usandsynligt, at den århundredelange militære interaktion mellem Vesten og islam vil forsvinde. Den kan derimod blive mere omsiggribende. Our war on terror begins with Al-Qaeda, but it does not end there. It will not end until every terrorist group of global reach has been found, stopped, and defeated. Som reaktion på terrorangrebet den 11. september gik USA den 7. oktober 2001 ind i Afghanistan, og det blev startskuddet på den såkaldte globale krig mod terror. Formålet med invasionen var angiveligt at fange den formodede bagmand for angrebene Osama bin Laden, nedlægge terrornetværket Al-Qaida og fjerne Taliban-regimet, så truslerne blev neutraliseret. Krigen mod terror udvikledes yderligere i 2003, hvor en række lande med USA i spidsen invaderede Irak i et forsøg på at vælte Saddam Husseins styre og etablere demokrati i landet. For uden angiveligt at finde og destruere de masseødelæggelsesvåben, som man hævdede Irak besad, og slå ned på landets mulige terrorforbindelser. På trods af vestens forsøg på at stabilisere landet og indføre en demokratisk regering, førte manglen på det totalitære styres stabilitet til etniske stridigheder, oprør og borgerkrig i både Afghanistan og Irak. Vestens delvis succesfulde kamp mod terror i Mellemøsten og de medfølgende konflikter blandt folkeslagene i de invaderede lande kan både tale for Fukuyamas og Huntingtons historieteorier. Fukuyama ville mene, at USA udbredte demokratiets ord til befolkninger undertrykt af totalitære styre med sin militær indgriben i Irak og Afghanistan. Dermed forløste aktionen den længsel efter demokratisk anerkendelse, som eksisterer i alle mennesker, hvormed man tilvejebragte vejen mod demokrati og dermed løsningen på verdens største konflikter. Huntington ville med sin teori om, at kulturel forskel står stærkere end enhver ideologi, modargumentere med, at den hårdslående militære indtræden fra USA's side kun førte til øget modstand blandt civilbefolkningen mod Amerika og hvad de stod for, nemlig demokratiet. Endnu en konflikt mellem befolkninger ville opstå og forhindre en fredelig indførelse af demokrati. Det arabiske forår er den samlede betegnelse for en række protester, demonstrationer og oprør blandt befolkningen i store dele af den arabiske verden mod de totalitære regimer, der dominerede verdensdelen. Oprøret startede i Tunesien i år 2010 som følge af arbejdsløshed og ringe levevilkår og førte til en spontan dominoeffekt med efterfølgende revolutioner i blandt andet Egypten og Libyen, samt omfattende opstand i Yemen og Syrien og protester i en lang række mellemøstlige lande. Det arabiske forår udvikles for øjnene af os, og dermed stopper vores historiske tidslinje her. Herfra kan vi kun teoretisere om fremtiden for de arabiske lande og opstille to mulige udviklinger ud fra henholdsvis Fukuyamas og Huntingtons syn på demokratiets og historiens udvikling. Hændelser i to af de frigjorte lande taler på hver sin side af sagen. Det muslimske broderskabsvalgsejr i Egypten og indførelsen af demokrati i Libyen. Det muslimske broderskabs præsidentkandidat Mohammed Morsi vandt i juni 2012 anden runde af det egyptiske præsidentvalg. Dermed blev han Egyptens første folkevalgte præsident efter befolkningens oprør mod landets tidligere diktator Hosni Mubarak. Det muslimske broderskab er en islamisk sunni-muslimsk bevægelse, som arbejder for at skabe en islamisk sharia-baseret stat i Egypten og i andre arabiske eller islamiske lande. Et islamisk sharia-baseret samfundssystem hviler ifølge broderskabet på Guds åbenbaring og står dermed hævet over alle andre menneskeskabte samfundsordninger. På samme måde er broderskabet imod sekulære love, altså love, der ikke tager udgangspunkt i Koranen. Disse sekulære love kunne fx være ligestilling mellem kønnene og religionsfrihed. Denne valgsejr for en fundamentalistisk islamisk folkegruppe kunne tyde på, at
den egyptiske befolkning vægter religion højere end lige rettigheder, som ellers karakteriserer det liberale demokrati. I den arabiske verden har man også set, at der er sket en markant retraditionalisering i takt med globaliseringen, hvor befolkningen i højere grad end tidligere har defineret sig i kraft af deres unikke kultur og i modsætning til andre kulturer. Huntington ville mene, at traditionelle religiøse værdier har spillet en større rolle, ikke på trods af, men på grund af globaliseringen. Det strider direkte imod Fukuyamas påstand om, at globaliseringen i stedet vil medføre en reel aftraditionalisering. Det muslimske broderskabs sejr understøtter Huntingtons teori om, at kultur og især religion vil vægtes tungere blandt mennesker end én politisk overbevisning, og er en faktor som religion altså ikke overvindes af indførelsen af liberalt demokrati. Det muslimske broderskabs indtog ville desuden ifølge Huntington kunne lede til yderligere konflikter mellem den islamiske befolkningsdel og egyptere af en anden overbevisning, da demokratiet ikke vil kunne fjerne de grundlæggende kulturelle forskelle borgerne imellem. Det religiøse aspekt i Egyptens folkestyre vil desuden lede udviklingen bort fra en eventuel indførelse af liberalt demokrati, hvilket er grundlaget for Fukuyamas historieteori. Med sin antisekulære lovgivning modarbejder det muslimske broderskab med opbakning fra befolkningen det liberale demokratis grundprincip om at varetage de basale menneskerettigheder, som f.eks. religionsfrihed. Ifølge Huntingtons teori om historiens udvikling går det arabiske forår altså mod en fremtid præget af store kulturelle konflikter, uanset indførelsen af folkestyre eller ej. Demokrati kan nemlig ifølge hans historieteori ikke opløse de fundamentale forskelle, der har præget civilisationerne siden historiens begyndelse. Og på samme måde vil disse forskelle også danne grundlaget for fremtidige konflikter mellem nationerne, på trods af deres fælles demokratiske styreform. Den 7. juli 2012 fandt det første demokratiske valg sted i Libyen efter mere end 40 år under Gaddafi-regimets styre. Både mænd og kvinder stillede op til en plads i den nye nationalforsamling, og disse, samt de over 2,8 millioner vælgere i landet, vil nu få indflydelse på udarbejdning af landets nye liberale forfatning, der blandt andet vil gøre op mod de gentagne brud på menneskerettighederne, som er en del af Muammar Gaddafis diktatur. Libyens første folkelige valg i 40 år har dæmpet uroligheder blandt befolkningen på trods af deres indbyrdes forskelligheder og kan have banet vejen for indførelsen af liberalt demokrati til de omkringliggende lande. Dette kan ses som et led i den kamp for anerkendelse, som ifølge Fukuyamas historieteori er dybt rodfæstet i mennesket, og som gradvist vil overkomme de kulturelle og religiøse forskelle, som ellers kunne danne kløft imellem befolkningsgrupperne. Indførelsen af demokrati i et land vil dermed også blive løsningen på Libyens største konflikter, både på nationalt og internationalt niveau, da befolkningen med indførelsen vil overkomme sin grundkonflikt, nemlig længslen efter individuel anerkendelse af status og værdighed, og at udbredelsen af det liberale demokrati til andre lande vil føre til en gensidig accept af landets demokratiske legitimitet og politiske overensstemmelse. Ifølge Fukuyamas teori om historiens udvikling kan den demokratiske valgsejr i Libyen ses som et skridt på vejen til en demokratisk fremtid for den arabiske verden. Selvom det muslimske broderskabs valgsejr kunne tale imod udviklingen, vil Fukuyama mene, at det demokratiske princip er blevet udbredt i en del af verden, hvor det førhen var uset. Dette er et vigtigt skridt på vejen mod historiens uundgåelige afslutning. Udbredelsen af liberalt demokrati vil desuden føre til en homogenisering af befolkningen landene imellem, hvor kultur og historie træder i baggrunden til fordel for demokratiet og den økonomiske samt teknologiske udvikling. Store verdenshistoriske begivenheder har op gennem historien skiftevis talt for og imod Fukuyamas og Huntingtons teorier om historiens udvikling, uden at komme til en endelig konklusion. Og indtil vi ser en verden udelukkende bestående af liberale demokratier, vil vi ikke kunne afgøre, hvorvidt denne ideologi vil kunne overkomme kultur- og religionsforskelle og skabe et verdensfolk. Det arabiske forår og dets involverede står altså ved en skillevej med to teoretiske endemål. Fukuyamas vej mod liberalt demokrati og medfølgende principiel fred befolkningen imellem, understøttet af Libyens demokratiske valg, samt Huntingtons vej præget af kulturelle konflikter og civilisationernes sammenstød på trods af en demokratisk styreform, som oplevede ved religionens indtog i den egyptiske valgkamp. Revolutionen i det arabiske forår udvikles for øjnene af år 2012, og hvilken teoretisk vej de bevæger sig af, den fredelige eller den konfliktfyldte, vil tiden vise.